I den her video skal jeg nok Oscar-udgangen, og det har jeg gjort mig rigtig meget til. Og over mit hoved står så Jasmin på eventyrbog, er det bare det bedste. Ja, og det er det her blevet startet op med en tus. Så hvis I bare kommer bag ved mig, så er det, at I kan se, hvordan jeg tegner. Så ja. Og så er vi færdige med at tegne. Okay, nu er vi nået til som det sjove ved det hele, som græskerudscanningen. Så jeg tror, den her til detaljer, den her til bare lige hugge det hele ud, og den her til så kan jeg jo sådan bare skære. Sådan. Det har virkelig faktisk overraskende. Og lige strække ud, måske lige da det her ikke strække ud for jer, men som ja. Okay, sådan. Nu har vi gjort det. Nu skal vi have noget, og jeg glæder mig. Okay, kom. I får lov til at se det først. Ser det tegnet ud? Ja. Ej, det ser sejt ud. Det ligner en edderkopsrede, som der er orange. Ja, det her er altid så hårdt. Husk at like og subscribe, det gør mig rigtig glad, og så er det, at min hårfarve nok ikke er orange mere. Har I nogensinde smagt græskarkerner overhovedet? Sådan. Ude i arbejdet. Okay, vi har næsten udrullet det hele. Ej, Jose. Den tager jeg ikke. Hey, hvis I undrer jer, hvad står på min t-shirt, så står jeg tuk-tuk. Og det er noget, vi havde i Sri Lanka. Så hvis I undrer jer, hvad det er, så kan I lige kigge bag ved mig. Yeah! Er det bare mega sejt? Jeg ved ikke, hvad det her var. Jeg derude, hvis I gør det her til discofest eller et eller andet. Okay, så har vi udhulet det. Endelig! Juhu! Jeg må høre discolyset. Ja. Så er det, vi skal i gang med ansigtet. Åbnet ansigtet af. Ansigtet. Min tegning er blevet visket ud. Jeg ved ikke, hvordan. Måske er det bare mig. Som mig. Så det må jeg åbenbart gøre igen. Det her udhuler mig, så den der prøver jeg ikke helt at gøre noget ved. Så vil jeg rigtig gerne have ind igen. Nej. Okay, nu er det, at vi har fundet os. Det ligner seriøst en vulkan. Det ligner en vulkan, der går ud af udbrud heroppe med det grønne der. Sådan. Nu har vi lavet det. Det sidste del. Det så fedt ud. Wow. Lige til æde. Nå, ej. Sådan du. Det er lige græsker, og så får jeg bare at se. Når det er blevet lidt aftenting, så får jeg se resultatet. Nu er der gået nogle par timer. Nu er det endelig aften, og nu er det tid til resultatet. Så kom. Vi klipper lige hurtigt nu. Okay, her er resultatet. Hvordan blev det her? Jeg håber, den var rigtig god. Jo. Jeg synes også slet, den er rigtig god. Kapper ind på skulderen. Og hvis I gerne vil have lave flere videoer og alt det der, så husk at like og subscribe. Så vi ses bare næste gang. Hej!